Ja, jeg står her med assistenttræner Mike Grej. Det lykkedes desværre for Sønderjysk at udligne til 6-6, eller til 3-3 i kampe. Vi skal have en 7. kamp. Hvad betyder det? Det betyder, at hele sæsonen står og falder på, om vi skal have det her guld, eller om det skal blive en skuffelse. Hvad betyder det for klubben og det hele, at der har været så stor medie- og fokusering, og så mange tilskuere hernede i dag fra Frederikshavn? Jeg ved ikke, om det betyder noget for klubben. Det har været sjovt for spillerne at være en del af at få den her oplevelse. Men ja, vi har en matchbold i dag, og den glippe, men vi har endnu en kamp, vi kan afgøre i på fredag i Frederikshavn. Nu har der en gang tidligere i marts 2000 været en afgørende kamp om guldet i Frederikshavn. Nu prøver vi det igen. Bliver det en kamp ligesom den, måske lige så vild? Ja, det kunne man da håbe. Det eneste forskel der, så er det her det i april. Men det må vi da håbe, og må ikke der kan komme over 2.000 mennesker på Frederikshavn Isstadion. Og hvordan skal man bruge en hel uge nu, eller 5 dage? Hvordan skal man få det tiden til at gå der? Jo, vi skal selvfølgelig lige slutte den her, og så skal vi fokusere på næste kamp. Og hvis vi inden sæsonen har sagt, at vi stod med en afgørende kamp på Skanal Hockey Arena om at blive dansk mester, så kunne det godt være, at vi har taget den. Men lige nu så er det selvfølgelig lidt ærgerligt, at vi ikke kunne vunde i dag og kunne fejre os alle sammen i dag. Men vi glæder os til kampen. Det er sådan nogle kampe her, der er sjovt at være en del af, og jeg tror da også, at fansene synes, at det bliver rigtig, rigtig sjovt, forhåbentlig. Jamen, skal vi ikke satse på, at vi får samme udfald med hjemmesejr som tilbage i år 2000? Held og lykke med det, Mike. Tak skal du have.